Hej alle sammen, velkommen til et nyt NHF-video. Chili. Folk vil desværre ikke spise chili i dag, og nu ligger du det der gevær, ikke? Så Frederik filmer mig, som jeg skal spise lidt habanero chili. Og det her, det er nummer 3. Det er sovs. Er den stærkeste af de alle? Ja, det er verdens stærkeste chili. Så fik jeg lidt chili, jeg skal sige. Ja. Jeg tør altså ikke at spise mere, faktisk. Jeg lavede også en anden video, der kommer måske til at komme ud på YouTube. Der kommer jeg til at tage helt skæft. Og nu stritter min hår på min arm. Ja, kom så! Det er nok stærkt. Men det, jeg tog meget lidt. Ja, bare sluk.